Det danske cykelhold CSC Tiskel i stillhed med stærkt mandskab. To danskere var med, Michael Blautsund, Jakob Pihl, anført af bjergtrøjevinderen i Tour de France, Laurent Jalabert, som en af favoritterne. 44 km tilbage, Jakob Pihl er i tomandsudbrud sammen med Paolo Bettini fra Mapei. De er på vej til opstigningen af kategori 1-bjerget Jaizkibel. Pihl må slippe Bettini, men han har trukket Laurent Jalabert med på den 8 km lange opstigning, og så er det, Jalabert kan begynde at rykke på sig. Og med 35 km tilbage er en firemandsgruppe alene over det sidste kategori 1-bjerg. 600-700 meter er tilbage, Jalabert ligger væk, og så kører Jalabert! Jalabert kører der, han lukker op! Ja. Jalabert åbner! Men, Rebellin går med ham, han får ikke rigtig slået hullet. Og så skal der ikke protesteres, så skal der køres. Jalabert, så 500 meter, 500 meter til mål. Kører de igen, Casagrande kører. Jalabert efter ham. Rebellin skal lukke hullet. Og nu kommer de ud. Her er Belli forrest, Jalabert i anden position. 400 meter. Rebellin, Casagrande. Det er virkelig høj spænding. Det er det. Rebellin overstår, og så kommer Jalabert ind på indersiden. Jalabert på indersiden. Rebellin åbner, men Jalabert kommer. Jalabert kommer lidt hardt i. Jalabert vinder. Han tager den. Jalabert, han sidder perfekt. Jalabert hamrer hen mod stregen. Han har Belli med sig, men han hamrer hen mod stregen. Jalabert vinder San Sebastian 2001. En fantastisk triumf. Fantastisk løb. La verdad es que después del tour tampoco tomé descanso. Corrí muchos criterios, quería aprovechar un poco la fiesta que me han hecho el público en Francia y bueno, la verdad es que no he preparado esta clásica precisamente. He llegado aquí pues sin saber realmente cómo iba a responder las piernas, ¿no? Y al final pues estoy un poco sorprendido porque se conoce que voy mejor de lo que pensaba y he podido conseguir la victoria.